Har du set det søde nye hukommelsespil? Mums Mops er for 2-4 spillere. Kast terningen med de farvede slikkepinde på, og prøv derefter at finde den rigtige mops, hvor hundens tunge matcher farven på terningerne. Prøv at huske, hvilken mops og farve der er hvor. På din tur har du 2 forsøg til at finde de rigtige mops, som har den rigtige farve på tungen. Hver gang du gætter rigtigt, placerer du hunden på din plade. Den første spiller, som får fyldt ud alle sine 6 pladser på pladen, vinder! Mums Mops, det nye hukommelsespil,